Ja, lad være at ligge og kigge sådan på mig. Du ser så pussy ud, når du står der og klæder på. Har du savnet far, mand? Ja, har jeg. Er du der for at se mig? Ja, jeg er der for at se dig. Du skal lade være med at drikke spiritus. Det er alt for dyrt. Drik citronvand. Kan man det? Ja, det er godt. Tequila. De stiller til på noget af det. Det var en gratis prøve, jeg fik fra forretningen, men jeg tør ikke at befale den til nogen. Nej, hvad så vælge, der vil jeg være med. Jeg kan ikke fortælle dig det. Jeg for øvrigt ville du heller ikke tro mig. Jeg vil bare så gerne hjælpe dig, hvis jeg kan. Så læs det her. Læs den. Så slipper jeg også for selv at sige det. Hvad er det? Min dagbog. Hvor herre for dig. Skål! Skål, og velkommen til sengs i de enlige kvinders paradis. Nå, Peter. Salamringe. Skulle du ikke hellere tage den, hva'? Nej. Nej, i aften vil vi have fred. Josh, den dame og jeg blev enige om at berolige hinanden. Ja, undskyld, men hvad var navnet? Yvonne, og de? Pedersen. Goddag, goddag.